I må hjælpe mig. Jeg har et problem. Et virkelig stort problem. Ved ikke, hvad jeg skal gøre. Min far har taget min telefon. Jeg dør. Mit liv er taget fra mig. Hvad skal jeg gøre for at overleve? Min far siger, at jeg er social. Oh my god, og det er bare løgn. Jeg snakker med mine veninder over telefonen. Dumme forældre. De siger, dengang jeg var barn, spillede vi kort og legede med naboen. De spørger, hvorfor jeg ikke går ud og leger. Altså, er de dumme eller hvad? Jeg leger ikke. Uden min telefon er jeg intet. Jesus Christ, hjælp mig.